Ja, nu filmer jeg. Okay. Så, ny personlig rekord. 76 cm. 4,5 kilo. Taget her 1. april 2019, og det er ikke en april snart. 40 cm mand, Sandhill Motor Oil. Saftsus med en fed fight. Speed spin og stop. Så var den der. Og nu er der fiskekroge eller fisketænder i fingrene. Så. Og stoppen går. Og der er liv derude. To små. Havet er blevet indtil nu som genudsat. Men ellers så virker det ikke rigtigt som om de er åbne. Vandet er også meget, meget, meget klart. Det er god strøm. Meget godt knæ. Der er en lille smule ud, men fanget på Savage Gear, Line Through Sandhill, Kårbassefarven. Jamen, det er en fin lille grønning her. Jeg så dem hugge i overfladen, inden jeg tog ind. Så havde jeg været gang i herude. Men det er jo fedt. Så vi kan få filmet det på en god måde. Godmorgen! Det er lørdag den 9. maj, og dagen efter står bededag. Jeg stod op klokken 4 i morges for at købe æbeløkker og fisk. Var der 4:45. Der var tre andre fiskere, så jeg kørte videre op til forfolden. Og der var selvfølgelig også andre fiskere, men vejret var sådan fiskebar. Ikke det bedste, men sådan bølger sådan. Så nummer 30 og 31 i år, de ligger lige der. Den ene er vel 4,65 og den anden er 48, 49. Så der var jo fisk, udover en million hornfisk, som jeg også har fanget. Så alt vel herfra, og vi nyder livet. Stay safe, knæk og bræk. Hej. Så er jeg en tur på Gniben. Det er 13. maj. Strømmen går i den rigtige retning, som jeg godt kan lide det. Den er fodgående. Og så bliver jeg lige sådan en strømskilt herude, som er helt suverænt. Og jeg har en super solnedgang. Nyder det. Det er en fornøjelse. Og Der er også noget mellem alle hundfiskene en enkelt. Det var nummer 32. 45 cm. Skulle have sat ud igen, men var krudt for godt. Så nu skal vi se, om der ikke kommer sådan en solnedgangsfisk. Det kan man jo håbe. Det er lige derude, det skal foregå i skælet. En fantastisk solnedgang. Og strømmen den går meget, meget svagt. Og jeg har lige haft, jeg tror, mit livs fight. Den der. Den er 70 cm. Og det har taget mig 10-15 minutter at fighte den ind. Hold kæft, hvor er den stærk og stor. Det er helt vildt, så bred den er. Gnippen, når det er bedst. Hold da kæft, mand. Den er bare massiv. Det er bare en fisk, der med noget. Hold da kæft, mand. På Sandhill Ghost 19 gram. Tak. Jeg har taget på Gniben i en sydgående strøm. Faldende vand. Vindstille næsten. Det er faktisk rigtig, rigtig lækkert derude nu. Og det er da også lykkedes at fange lidt fisk. Men den der, den slog det hele. Hold op, en klipper. 73 cm. Jeg har ikke vejet den endnu.
Det er godt. Så går drømmen. Bare en 23 grader. Sindssygt dejligt vejr. Masser af mennesker ude på tur. Bare knald på bunden. Det er helt vildt. Jeg har ikke set en fisk endnu. Solen skinner og 23 grader. Det er måske lidt optimistisk. Det er den 18. juli. Men ja, det er sgu da fedt alligevel. Det er dejligt. Så er vi på Gnippen. Det er den 2. september. Det er nummer 94. Og ligger der. Vi har en 2-kilo-sag taget her i stille vejr i solnedgangen. Var ude af vandet en 4 gange eller sådan noget lignende. Så det kan ikke være bedre. Nu skal jeg lige have den ind her. Jeg filmer igen. Så er der lidt video fra kysten her. Det er den 7. september, og vejret er jo faktisk helt fantastisk herude lige nu. Og man kan ikke klage over, at der mangler fisk, for der hænger der en der på sådan nogle 50 cm, som gerne vil lege, så det er jo skønt. Selvom vejret er helt stille lige nu. Det blæste lidt mere før, så der var lidt mere sådan gang i vandet. Men det er godt nok lækkert. En lise for sjælen. Jeg har lovet at være hjemme og spise med her klokken 7, så er klokken 6. Jeg skal til at deroppe af. Men knæk og bræk derude. Vi har jagende marsvin herude i øjeblikket. Jeg ved ikke, om man kan se dem nogle steder her. De er på vej hen over reddet. Nå, siger det ikke. Emil har lige fået en god fisk med fluestangen. Og strømmen går herude. Ja, indtil videre det er dagens fangst. En lille undermåler, tror jeg. Kommer ud igen. Men ude med den igen. Rejfluen virker stadigvæk. Bombarder og rejfluen. Sidder perfekt simpelthen. Det er sådan 2 kilo sag. Og jeg er ude på Vindekilde Strandvej. I en god last. Der er flere derude. Jeg har haft en del bud. Det er en fin fisk. Så det er super. Vejret er godt nok trist. Men ja, når der er fisk, så klager man jo ikke. Svømmer der. Det er en bedt en, men det er bare lige for at bevise, at det kan altså godt lade sig gøre herude. Lasse. Med en fiskekrog. Og en sand eel. Og du ligger derhen og daffer rundt. Det er nummer 2. Godt nok en bedt en, men den er der da. Og vi hellere tage den ind og lade den være. Fem du den af her. Ja. Nu svømmer den ned om, så vil jeg. Lige at se, om jeg kan få den ind her. Jeg må hellere pille den af, inden den går helt ind. Prøv at se nogle fantastiske strømbælter, der er nede nu. Godt nok lavvandet. Og de der strømskæl. Det er helt vildt, så godt de ser ud. Og de rammer lige pynten derhenne. Så jeg skal ned og se, om der skulle ligge en havre ude i det. Det er 1. februar. Jeg er på Klint med bombarder og fluen. Og nu skal vi se. Her ligger årets første fisk. En, ja, hvad ved jeg, taget på livafluen. Sidder i krogen. Det er, nu prøver jeg lige at måle den, så får jeg se. Der er en ihærdig lille gut her, der har fisket med mig hele aften. Jeg ved ikke, hvor helt man fanger op den her. Ihærdig er han. Og mod strømmen. Vandet er helt klart. Han er bare væk nu.
solen er også væk. Og ud til. Så har vi lige en lille en, der skal ud igen. Og det er en nydelig lille grønlænder, vil jeg tro. Ups, afsted med ham. Det blev til tre små grønlænder. To taget helt ude ved bådranken, og den tredje taget helt ude på badegangen. Vestenvind. Der er jo vandet. Bare en super dag. Skæbte der lidt. Det var en af de rejefluder, jeg lige har bundet. Og det er den, som du gerne vil have. Så har vi storfangerne, der er i gang. Det går derude af. Fantastisk flot vejr. Måske for flot. Der er jo for nogen, der får udsat af fisk. Ja. Og så spol hurtigt. Personen vil jeg sige, fanger dig. Kom så. Sådan, Sjæle. Kan jo godt. Han sidder fast. Ja, det er jeg klar over. Der gik ikke lang tid. Skål! Det var fandme en flot... Er det direkte på YouTube? Flot stor fisk. Der hygges! Jeg er jo vegetar. Prøv lige at se det her. Ah, bare fedt nu. Det er knippen. Vi har haft lortevejr de sidste mange dage med nordenvind. Nu er vinden lagt sig. Varmen er kommet. Så... Da. Håber jeg på, at jeg fanger mig en god havørred nu. Jeg skal ud og prøve mine nye fluer.
Nå, jeg giver en melding senere. Og lige genudsat en på 5,47 og mistet to gode fisk. Så gavet. Sådan er det. Som you lose, some you win. Jeg har lidt på fornemmelsen, vi får regn. Meter fra mig. Ja, jeg så godt, derhovedet. Det var jo fatligt, de er der, ikke? Så tæt på. Sådan. Yep. Danser. Hvid gøje i aktion. Det er lige sådan her, jeg godt kan lide det. Strømmen kommer fra øst, vinden fra vest, og så mødes de derude og danner sådan en strømkant. Det skal nok blive godt. Det ser i hvert fald godt ud. Det har svært ved at blive flottere. Der er en rigtig sådan lækker efterårsfisk her i påbegyndende farve. Men vejret er jo helt suverænt. Og vandet, det er højvandet. Det er klart. Det er godt nok stille derude. Alligevel så lykkedes det mig at få overlistet den her. Jeg gik med meget, meget sødt grej og en lille 15 grams Savage Gear Wobbler. Fordi jeg tænkte, det var lige det, der skulle til. Det var altså også. Og ham her, han tager det jo noget ikke meget stille og roligt. Han skal nok være fanget før, ved at han kommer ud igen. Så... Ja, det er... Så skal jeg se det. Det er sådan, hvad er det? Det er en 45-47 centimeter. Det er en lille fisk. Hvor er det sådan? Altså... 14-15 grader. Vi snakker den 29. oktober. Det er jo helt vildt. Helt vildt. Så det er jo fint. Nu ser vi, at jeg får ham ud og svømme lidt igen. Han blødte simpelthen for meget, så eller hun. Det var desværre, jeg blev nødt til at tage den. Den var helt slap under blod. Så det var godt nok ærgerligt. Men det er en fin fisk. Så den skal nok gøre gavn. Den skal nok blive spist. Så det var dejligt. Så må vi lege lige nu. Det er da bare perfekt forårsvejr nu. Der er nummer 3 i dag i hånden. To mistede, hvor den ene var god. Og en god følger. Og med han kommer ud igen. Prøv lige at se her vejret. Det er bare perfekt. Ind i badekarret. Jamen, ja, han er lige der bjørn. Ud igen. Så. Dårligt. Jeg tror, det her det er nummer 10 i dag i hånden. Og så er der lige så mange mistet. Og ja. Og så har jeg nok haft mange følger også. Så vandet er koldt, og de napper meget forsigtigt, men så fin lille fisk, ikke? Der er ikke så meget der. Jeg sidder afsted med ham.
det er, jeg har simpelthen kontakt i 3-4 kast eller sådan noget. Men det er super godt. Det er super, super, super godt. Så. Så er der lige en hilsen her fra Høgeskov. Det er 2. april, og jeg har haft corona en uges tid, så jeg har været i sengen. Men jeg tænkte, jeg måtte bare ud, fordi vejret er helt fantastisk. Der er en nordvind med en 4-5 meter i sekundet. Vinden er vel en 2-3 grader eller sådan lignende, og, og solen skinner. Så jeg går her med og hygger mig på banken. Det er ok. Jeg skal ikke være for længe, fordi jeg er stadig levende i halsen. Med min sølvstang og min sædvanlige sandil i sort, sølv, sort. Og første hjemtagende fisk hænger i bæltet. Så det er jo dejligt. Det er sådan hvad er den egentlig? 1,5-2 kilo. Super lækker fisk. God fight. Så er der mad på bordet igen. Knækker bare ikke. Jamen, så er vi ved Salbæk Vig, Søren og jeg. Første fisk er landet her. Det er sådan lige en målsfisk. Den får lov til at komme ud igen. Søren går dernede. Og jeg går her. Jeg har lige fundet et rev. Så tænkte jeg, det prøver vi sgu lige. Og den kommer ud igen. Så er det fisk nummer 2 i dag. Jeg har måttet lige en gang speedspin til. Jeg har den op og bumpet et par gange til blinket. Kan jeg mærke. Og så er jeg fuld knald på. Det er sådan lige godt 40 cm. Fin fisk. Dejligt vejr. Klart vand. Det er super, super flot herude. Og ham her, han skal ud igen. Det er så nummer 3. Og så er Søren også kommet til for at få lidt fornøjelse her. Nu skal vi se, den her, det er faktisk også en pæn fisk. Den skal sætte den ud igen. Men den er lige en 43-44. Så. Nå, så skal vi have sat den her ud. Og så skal vi se, Søren han går der. Og jamen nu, det er jo en pæn fisk det her. Jo, den er lige over målet, men den bløder lidt. Nu prøver vi at se, om den ikke får lov at leve lidt. Og den vil gerne svømme. Så vi må tage storebroren. Nej, Søren, for helvede. Det var en pæn fisk endda. Ja, det var sgu. Nej. Nå, så må vi ikke. Så er vi der. Så er nummer 4 i dag. Den hukkede ude på kanten herude. Det er sådan meget stille. Ja, det er klart. Søren, han så det lige op. Og sagde til mig, at den var der ude. Så måtte jeg lige prøve at se, om jeg kunne tage den. Det kunne. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan sætte den ud her. Og den vil godt nok ikke i hånden. Kom så her, du. Nå. Sådan. Det er en fin fisk. Så sætter vi den ud igen her. Jeg er på hjemmebanen. Og denne her, det er nummer 3 i hånden. Og jeg har haft 3 mistet. På Vinekild Strandvej med Henrik Brandborg her tidligere. Genudsat en. Han mistede en. Og jeg var ikke kunne lide at med min tilvanlige sandhjels og hygge mig. Men det er den, der jeg fanger på. Fordi jeg har haft nogle følger, så har jeg sat sådan en blank en på. Nu har jeg fandme taget mange fisk. Mistet 3, som sagt. Det er det nummer 3. Nu genudsætter jeg det. Godt. Så skal vi lige have genudsat den her. Den er bare træt. Det er en fin
garanteret svømmer. Ja. Ups, afsted med det. Så på det der blink, det er jo fatligt, mand. Dejligt. Solnedgangsfisker lige på hjemmebanen. Og så er der ham der. Han skal ud igen, men han synes da lige, at han skal op og hilse. Så nu løsner jeg mig til ham igen. Fantastisk. Så skal min lille ven ud igen her. Og svømme. Og rolig nu, min ven. Han er her i solnedgangen. Fint fisk, bare. Afsted med ham. Dejligt. Jamen, det er lige for at bevise, at der er havet på Sejø. Og Søren, han går dernede. Og der er taget lige ud over det der sandstykke. Og nu bliver den sat ud igen. Det er sådan, er lidt overbygget. Lidt over, ja, den er 42-43 cm. Fint fisk, fejlet godt. Ud igen om lidt. Yes, så skal vi lige have sat den ud igen her. Og den er... En sejøfisk. Der er lidt røde øjne, der måske er blevet kramt på et tidspunkt. Men her får den i hvert fald lov at svømme ud. Afsted med den. Så det er jo dejligt. Koldt. Der har været langt imellem. Men dejligt her. Det er et vejr, vi vil kalde totalt umuligt at fiske i. Totalt vindstille. Og vandet er spritklar. Og det kan det gætte det her. Jeg er ude på Fiskervejen. Står ude på et lille rev. Har også nogle hundfisk efter. Men godt nok vildt, så stille er jeg. Så det er sgu næsten muligt. Jeg står i vand til midt på lår. Og kan bare se alt. Det er helt klart. Vildt. Og der står en enkelt fisker helt ude på æbeløbet. Fedt med Jane i marsvin, ikke? Der er et par gange i den. Ingen havørred, men sådan er det jo. Ducks in the sunset. And no sea trout yet. Jamen, så skulle jeg da lige ud og prøve lykken her. Og vandet er jo sådan set rimelig stille. Men, og det er med den der. Og så var der sgu lige en, der sprang derude. Og så tænkte jeg, ja, yeah, jeg kaster der lige til den. Og så var den der. Fedt, ikke? Nu sætter jeg den lige ud. Det er en fin fisk. Og uden at røre den ved den, så vil jeg lige sætte den ud. Det er sådan en 45 cm sag, den her. Og den er... Ja, den er faktisk rigtig pæn. Men nu lader vi den gå. På den måde her. Kom så, min ven. Kom så. Du, tager sand. Han har ikke fundet ud af, han er fri. Kom nu, du. Det er en pæn fisk endda. Rigtig pæn.
Han er sgu også mere end 45. Han er sgu nok 50. Ah. Ups, afsted med ham. Fedt. Fed oplevelse. Og fedt vejr. Og vi ser, om der er flere derude. Jamen, lige solnedgangen. Så var den der. Aften sovede. I øvrigt meget, meget stille vand. Og jeg skal nok sætte den ud. Det er meget stille. Meget hyggeligt. Og det er en fin lille fisk. Den er lige omkring hålet. Den kommer der ud igen. Den tog sådan en skarpet D360. Så det var jo dejligt. Så var jeg tvivl om de var derude. Der er ikke rigtig sket ret meget. Så nu tager jeg lige at frigøre den og sætter den ud. Wow. Last day of spring. It's gonna be summer tomorrow. Wild. Så skal vi sætte ned. Der kommer lige færgebøller her i øjeblikket. Men så sætter vi den der bare ud. Sådan her. Det har vi gjort før. Ups, afsted med den. Der var kommet godt med snask i vandet på de færgebøller. Skide irriterende. Jeg er flot på tur. Mistet to havreder, to fjæsing og to rundfisk. Så det her, det er sådan en, det skal jeg måler den lidt ud, som jeg kigger den. Men der kommer torden der, den er lynvejret derude. Torden og lyn er der i den der. Nu skal jeg rense det her. Og så... Ja, knækker bræk. Jeg har taget 5 kast. Fin fisk, faktisk. Rigtig fin fisk endda. Jeg tror, vi lader den komme ud igen. Nu er ud af vandet et par gange. Det er sådan en 2 kilos eller sådan noget lignende. Nu skal jeg se, om jeg kan få den op her. Flot, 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 flot fisk. Åh, den hjerte banker, så det halve kan være nok der. Afsted med ham. Jamen, så har jeg sgu da lige taget en sommerad her. Lige kommet. Jeg har taget 5 kast. Fin fisk, faktisk. Rigtig fin fisk endda. Jeg tror, vi lader den komme ud igen. Nu er ud af vandet et par gange. Det er sådan en 2 kilos eller sådan noget lignende. Nu skal jeg se, om jeg kan få den op her. Flot, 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 flot fisk. Åh, den hjerte banker, så det halve kan være nok der. Afsted med ham. Super, super. Så tog jeg et kast mere. Så sad den der. Fisk i øjeblikket. Hold kæft. Og det er på den der Noras wobbler. De går lige på den, du. Sådan relativt hurtigt spin, og så er de på. Og ud af vandet, den her, den er også rigtig, rigtig god. Prøv at se en fisk, du. Hvad? Hold kæft, den er flot. Nej, en god sommerfisk. Vi prøver igen. Så blev alt roligt derude. Men må det ikke, der er nogle havre, der viser sig her i solnedgangen. Det kunne man godt håbe. Det er lige for UV'er derhen. Ja, her står det også. Det var godt at lade redde bilen. Prøv lige at se den fisk der. Da kæft, mand. Første kast ind over redet. Efter pausen. Måske er det lige ret. Det er sådan 3 kilo sand. Sådan en lempo
da kæft, mand. Og en fight. Og masser af udløb. Ingen spring. Sådan. Nu skal lige have det her. Her er den så. På en vandgris. Det er faktisk masser af udløb, og der gik jo mok, da den solen skulle i nætten. Så jeg måler den lige og drejer den. Glemme dagens fangst. Bedst af alt er. Nu må det bare lige en havet, der springer. Der er godt nok fladt vand. Heldigvis strøm. Men jeg har ikke fanget noget endnu. Så står jeg herude i solskinnet. Der er vel 23 grader, og det er jo skønt, de skjorte er mig. Se lige den der. Fantastisk øre. Jeg har lige været ude i vandet et par gange. Det er sådan lidt halvgrumset vand med en strøm begyndt på. Så tænkte jeg, at den går nok herude. Hvad er det gjort så? Nu skal vi lige have sat den ud. Jeg prøver at sætte jer op i lommen, så ser vi, at I kan følge med. Der er en marsvin herude også, kan jeg høre. Et eller andet sted. Nå, nu skal jeg lige have den der ud. Så vender jeg tilbage. Så prøver vi lige igen her. Nu har jeg fået krogen ud. Så nu skal jeg sætte den her ud. Det er altså en god fisk. Den er sådan 50 cm. Og faktisk i rigtig god stand. Jeg har fået nyt net, fordi jeg knækkede mit andet på den store fisk sidst. Så jeg skal lige... Den er lidt dybt, det net der. Det er fandme svært at håndtere. Jamen, hvad siger jeg så? Fint fisk, ikke? Afsted med ham. Ja, jeg er på Ebbeløkke. Det er lørdag den 15. november, oktober. Og det er meget stille herude. Det er gråvejr. Vandet er spritklart. Og der er bare gang i den. Jeg har været her i 20 minutter. To havere. Og jeg har nummer to liggende hernede. Som skal ud igen. Men jeg filmer lige med den anden vinkel. Så kan I se, hvor klart vandet er. Og hvor flot havørreden er. Den ligger dernede. Den skal ud og svømme. Prøv lige at se. Solen titter lidt frem en gang imellem. Der er ikke ret meget rusk i vandet. Det burde der være, men det er der ikke. Nu ser vi den her svømme. Den får lige lov her. Nå, den har skal sat sig med kæben i næsen. Kvald og knaller du. Kom så, afsted med dig. Ja, du skal ikke herind. Du skal videre. Vi skal videre. Fedt, ikke? Nå, den knækker bare ikke, når det er jeres tur. Det er så nummer 3 i hånden. Jeg har mistet 2. Jeg har faktisk rigtig godt hug inden den her. Ja, den er da også fint. Det er sådan 42 cm eller sådan noget lignende. Og vi lader den gå igen. Rolig, min ven. Sådan. Afsted med dig.
jeg havde set en ringe derude. Så kastede jeg, så fik jeg den på. Så mistede jeg den. Og så kastede, og så kom den her. Ordentlig hug. Ud af vandet 2 gange. Fedt. Nå, jeg prøver igen. Ja, yeah, I tror det er løgn. Men det der, det er så nummer 4 i hånden. Det er jo også en sød lille en her. Det er ikke så stor. Rolig, min ven. Rolig. Fin lille fisk. Så. Væk var den. Så er der lige en fotofisk her. På, hvad tror vi? Den er vel 45 eller sådan lignende. Tænk mig at lade ham gå. Jeg har lige taget en på 43. Den hænger i bæltet. Så ham her, han får lov at gå igen. Nu slipper jeg ham lige løs. Der er god størrelse. Jeg var også ude af vandet 2 gange. Så får vi lige ham fri. Og så ud. Så prøver vi det her igen. Så vi kan få den til at filme her. Tag den op. Oh, her, kom her. Fin fisk. Den kommer ud igen her. Det er lavvand. Det er koldt. Det er god fangst. På en kobberbrun. Hvad hedder den? Noras wobbler. Har vi sådan, jeg ved sgu ikke, den er nok 50 cm frisk havre på halen, kan I se. Så fed fisk. Noras i brun, rød, sort på ryggen og hvid mave. I lavvandet. Den kom ind, den huggede 2-3 gange inden den sad der. Men så var den der. Fed wobbler. Det kører bare.